kraft over ro i lejren. Og det er lækkert. Så der er lidt det der med, at man kan faktisk kigge igennem den. Cylinderen ligger helt hernede. Og cylinderboringen, den er 5,5 tomme. Man prøver at kigge rigtig godt på de flotte maskiner. Der er et herud på tur om faktisk til store dele af verden. Amerika, Italien, Danmark, Tyskland, hvor alle disse maskiner er produceret på store og gode virksomheder. Det er her, der kommer ned langt ved siden nu. Det er en stor fremvandtraktor, en super BMD-traktor. Ava. Jeg sidder og vinker.
Det er ikke den rigtige, ja, det er den rigtige måde.